Velkommen tilbage til tømmeret. Vi har 34.000 i forhold til en, der har 59, 60 og 26. Vi har 11% af landet. Og de andre har ikke noget som helst, fordi vi har formået at købe det hele. Vi klarer det egentlig rimelig godt, når man tænker på, at der er to lande tilbage. Den her, den ved jeg så ikke, hvad god på. Åben for bits. Så, hvor var vi? Vi havde en 39. Blink har samme idé som os. Super. Så nu har vi 29. Lad os få gravet noget olie op. Det er meget ensformigt spil. Det kan jeg godt garantere for lige. Det er rigtig, rigtig ensformet det her. Jeg har også bare det der, jeg har fast besluttet på, at vi skal have det afsluttet. Nu går det også meget bedre. Ham derhen, han har fundet noget. Som har ham her. Bum. Det var så pilskævt. Hvad laver jeg? Jeg sælger ikke. Nej. Jesus. Der er i gang. Så vi er i september nu. Den går stille og roligt. Næsten tom. Ja, næsten tom. Kan de gøre sådan her. Sælge for mange penge. Det kan vi godt lide. Eller har solgt. Withdrawal and release. Det var alligevel en god omgang. Det var en god omgang. Nu har vi 50.000. BUM! De fik ikke noget som helst. Stok. Hvad køber vi i dag? 1%. Nej, jeg tror, det er 5.000. Jeg er meget opsat på, at de andre ikke skal have noget. Så jeg betaler totalt overpris af det hele. Jeg er meget opsat på, at ingen andre skal have noget land. Kan jeg skal have opgraderet noget i stedet for det her? Skal branch. Town hall, Daphne, workshop, speed. Den her Nike brug for sådan her. Branch. Næste omgang. Nu skal vi lige have noget land, og det er meget dårligt land, vi har tilbage. 25, 29, 30, 20. Yes. I kan bare opbilde hinanden. Jeg er fuldstændig ligeglad. Det. I. Kør bare, gutter.
digger olie, digger, digger olie. Digger dykke, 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 dykke. Digger tørne, digger, digger tørne. Han har den sådan lige under. Det er så et helt andet problem. Nu skal jeg finde den her. Inden for rækkevidden af, hvad den her nu kan. Og så er der kraft i en sten. Det går ondt i hjertet. Så fordi jeg er nødt til at tage et lån igen, fordi jeg har ikke råd til en hest. Jeg hader lån. Man skal ikke låne. Det skal man simpelthen ikke. Det ødelægger økonomien i det spil her. Hvorfor tog jeg ikke den til at starte med? Hvorfor tog jeg ikke den til at starte med? Det var da totalt åndssvagt. Altså, hvor er det olie, du gerne vil have? For det er ikke eksisterende her omkring. Jeg får smidt nogle dagser på. Du er yber begejstret for noget olie, der ikke eksisterer. Det vil jeg bare gerne lige pointere ud. Er der ikke mere olie end det her? Der er ikke mere olie end det her. Det er det ringeste stykke jord, vi nogensinde har købt. Som jeg nogensinde har købt. Gud forladt sted. Sådan helt lige på vippen. Snaps. 18.000, det er også okay, men prøv nu at høre, der kunne godt have været mere olie. Det er det, jeg siger. Der kunne godt have været mere olie. Jeg skal af med 2.000 for mit lån. Au. Profit. Hold da op. Jana har ikke klaret det super godt. We're moving again. This time we're going to the plains, which has the profitable tricky natural gas. Let's start bidding. Okay. Han tager der. Hun tager der. Han tager der. Jeg tager her. Bum. Så er vi lidt spredt ud. Så har vi en god start. Buy my new machine to use gas to vent. Do you know what the gas is? Use my... Wow. Jeez. Skal vi lige have noget stok? 2%. 900 lige 10.000. Nej! Dammit! Jeg skal lige til tryk. Nå, hvad er det du kan? Vault. Open and close all to flow to your journey. Lifting. Use this thing to transport gas underground to lifting to boost the oil price. Det er ikke dårligt. Men jeg har bare lige nogle andre ting jeg er i gang med. Som jeg lige synes, vi lige skal fokusere på. Nå, lad os lige... Besides just oil, these lands also have gas deposit. If you drill to them, the gas will escape at high pressure and bring any oil with it as well. So act cautious. Skønt. Men er der så stadigvæk sten? Tjush!
Det var ikke det, jeg spurgte om. Så det var gas. Gas skulle man altid være på... Hold op! Gas skulle man altid være på vagt for, fordi ellers så går det meget stærkt med olien, okay. Bum! Det var to meget gode steder, det her. Jamen, det kommer til at gå stærkt, så skal vi lige have nogle flere heste på. Bum. Bum. Det var ikke den, han ledte efter. Hvor er den, du ledte efter? Er det den der dernede? Det kan jeg ikke se her. Sælger for skrald. Så hvis jeg gør sådan her. Vush. Ud med olie. Så nu skubber jeg bare olien op. Okay, super. Det var godt at vide. Tror jeg. Der kan godt være meget ventetid i det her spil, hvor du bare... Du bare chiller. Imens ser olie, det bare bliver gravet op. Bum. We draw land with ease. Jeg synes, vi klarer det godt. Det synes jeg. Vi laver meget høj profit i forhold til alle andre. Oh no. Okay. Stok. Hvad køber vi? 5. Måske 20.000, men ikke 30.000. Det... Nu poppede min Skype. 30.000... Det er galt. Stikker helt af. I to var tættere på hinanden. Hvad skal jeg have bedre heste, så jeg ikke behøver at købe så mange heste? Hvis jeg nu bare havde bedre heste. Lige til at sige, du er garanteret ikke olie. Du olie. Du sælger til gengæld bedst. Nej. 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 Jamen, han har fundet mere. Den står en. Snaps! Den står en. Lige før den skulle have sin egen. Fordi så har jeg bare tænkt mig at tømme ud af den. Så skal vi have nogle heste. Vums! Så skal der bare...
hugges olie ud af de steder her. Så kører vi. Nu skal det godt nok gå stærkt. Skal vi også sælge for den rigtige pris? Nu spiller vi også. Jeg skal have flere heste. Eller større vogne. Stop. Stop med at spille. Hvad er det, vi venter på? Det er også en stor en. Hvad er det, jeg laver? Fump. Okay, whatever. Er det helt solgt? Er det helt solgt? Ja, det var lige lidt. Stop level. Hvad? Men dagserne sagde, der ikke var mere. Jeg føler mig snydt. Jeg er berøvet. Jeg er blevet snydt. Yep. I hvert fald, jeg tror, jeg vil runde episoden her af. Og så vil vi bare ses igen i næste episode af et eller andet, jeg lægger op.